Vi har fanget en fisk! The hottest fish in the sea, baby! Meget intense fejl. You okay? Ja. Yeah. Oh, yeah. Jeg er bare en knæ ned i gulvet. No. Hi, I'm Legion. Welcome to Jackass. That didn't go well. Harle. Lad os prøve igen, hvor du rent faktisk ikke rammer til den der. Okay. Okay. Jeg løber hele vejen op den der gang. Jeg tror godt, jeg kan. Oh, fuck yeah. Yes. Okay. Øjeblik. Okay? Ja. Skal du ned igen? Nej! Do it! Sid ordentligt i her sådan før! Oh my god, that was amazing! Get some! Woo! Oh, jeg har det varmt! Same! Hey, Luigi is getting old! While we that we just done. I'm going to find my friend now. Huh? I'm going to find my friend now. Which one? Right now. Sure. You motherfucking piece of dick. Hi. Hi, Sasha. Sasha, let me suck your dick. Sasha, keep it. Boy. Yeah, for PG rated show. They got away with it. They picked it up for video. Yeah, what's stopping you, man? Big dick boy. Yeah, see that one big mouth. How dare you? Oh, I can't vertraue den selv. Så, hvis vi går tilbage til sleeping. Ja, nu den tændt. Oh, fuck! Are you okay? I could hear this! Oh my god. Yeah, that's very much spirit going on. Oh my god. Let's find the boat. Let's find the boat. Let's find the boat. Let's find the boat. Hvorfor foreslog du ikke at tage jakken af til mine billeder, Sebastian? Sådan hånden på hjertet. Den laver Sebastian jo også. Gør han ikke? Det er min normale procedur. Ja, det er også min del af det. My inner Jeff killer is dying because of this. What? Jeg skal lige til at sige, jeg elsker, du har håret op. Okay. How are you feeling? Okay. Yeah, let's get in horse accessory. Okay. What am I doing? I just time to get these off. Hello. Hello. I need to take these off. It is time to switch cosplay. Min vinterstøvler er faktisk kind of on brand for the pink. Hvad laver I? Hun slog mig, og så ramte hun plexiglas, så det var sådan, dunk. Og så var hun sådan, jeg var så loud, og jeg var sådan. Tag I flere memes? Like, no. Sorry. Ikke flere memes. I was like, shit.
Hej med jer igen. Hej. Joker har taget. Jeg synes, jeg kan kende jer to. Hvad er det for noget? What? Joker har taget Sasha sko. Jeg tror, de er tyggegummi. Okay, det her er ikke en dårlig vinkel. Huh, this looks good. Jeg er lige på vej tilbage til sovesalen, så jeg kan skifte sæde. Klokken den er lidt over 4. Kvart over 4, tror jeg. Jeg har min boble-te. Jeg var faktisk utrolig heldig at komme op, mens der var en i køen foran mig. Der var mange, der ventede på deres boble-te, så jeg har nok lige været rigtig heldig. Men det var fedt. Jeg ventede et stykke tid på min boble-te, men jeg synes, det var fint. Jeg købte en stor, som I kan se. Og min go-to-blanding, hvis nogen er nysgerrig, er grønt æble med jordbærbobber. Og det har været en relativt god dag i dag. Jeg har faktisk stort set ikke stresset over noget. Jeg havde mit sygepanel i morges kl. 11. Jeg har et billede eller to derfra, jeg muligvis lige ligger ind. Hvis ikke, det er meget sløret ind. Det ligger på min Instagram. Og jeg har haft stiletter på i 4 timer, og mine fødder gør ikke nader. Det er vildt. De gør lidt ondt i skoene, men det er virkelig ikke i nærheden af, hvad jeg har haft problemer af før. Hvilket er utrolig dejligt. For det betyder ikke, at de stiletter på til et andet cosplay engang. Hvilket er dejligt. Det er så dejligt, når man ved, at sko holder. Giv mig ret i det, please venner. Så det var godt. Jeg havde en lille stressperiode i starten af det, men ellers har der ingenting. Jeg har ikke haft et nedbrud endnu, og jeg krydser virkelig fingre for, at jeg ikke får et. For det har fået alle de sidste konner. Også selvom jeg ikke har filmet det. Jeg snakkede om det i slutningen af Genki, at jeg havde et nedbrud. Men det var også det. Jeg holder lige en pause, tror jeg. Men og mine parrykter har holdt utrolig godt. Der er et par enkle spikes sister her, der lige har splittet sig, men det går. Og den er faktisk ikke lige så ule, som jeg troede, den ville blive, hvilket er rigtig rart. Og jeg har reapplied min læbestift mindst 4 gange i dag, så noget er der smittet af på sugerøret, men det er hvad der sker, og det er jo det sugerør, jeg er der på. Jeg har læbestift på tænderne. Ja. Yeah. Men jeg har fået taget billeder af en fotograf, som jeg håber på at få inden for et par uger, måske lidt mere. Han har givet mig tilladelse til at redigere på dem også efterfølgende, så det er rigtig rart. Så jeg får nogle flotte grrr-billeder sammen med Sebastian. Men jeg vil smutte over og skifte cosplay nu, og så ser jeg jer om lidt. Det er begyndt at blive mørkt. Jeg har stadig på ringfucker, jeg misser en tot, da jeg klipper pandehål. Jeg har ingen anelse om, hvor godt I kan høre mig, men I ser, det er ved at være mørkt. Gadelygterne er tændt. Perfekte farver til salg. This is so creepy. Jeg prøver at tage lidt højere, fordi den her maske dæmper virkelig. Jeg er lige pt. Den åben i bunden, som I ikke kan se en skid af. Jeg ser, om jeg kan prøve at ændre på lyset. Men ja, jeg er på vej tilbage til konden nu. Så jeg muligvis skal finde et eller andet at spise. Jeg har lige en veninde, jeg spiller en bobbelte fra i går. Og så vil jeg egentlig bare filme noget mere til jer. Og få nogle billeder taget sig af. Nogle professionelle billeder. Jeg ved ikke, om han er fuldt professionel eller hvad det er. Men han er hyggelig, og han tager nogle fine billeder. Så er mit sidste event over Koyo-con night slukket klokken 1. Og jeg er træt og på vej i seng og skal op klokken 8. Du får video nu. Skal I sige hej til vlog, guys? Hey! Squattet fra J-pop.
Jeg kendte kun Brandon til J-pop, og så blev jeg bare hedder med, så var I fem andre udover dig, jeg ikke kendte. Og nu følger jeg alle sammen. Hell yeah! TikTok friends. Yeah! I follow... Den hælder ikke runder. Hej. Ben er baby. Sasha, Ben er baby. I'm baby. But Ben, you wrecked everything. I'm baby. But Ben, you got a lot of people killed. I'm baby. Sasha, you come at sin første år. Og på højskole sidst. Der var også skrevet, men jeg gider ikke have det. Det er fordi, man kan kun se det stykke der. Ja, jeg kan virkelig ikke se noget. Så det er derfor, jeg går sådan lidt underligt. Apropos ikke se noget, jeg har ikke mit brømme. Jeg havde ikke til Cosplay, så jeg kunne se noget. Jeg bare sagde, nej, det er jo nul, og man har været senere. And we're inside it. I'm inside sky magic, but it's also in me with every breath I take. Moment of truth. Let's see if I can really do this. Protect the history of mankind against those who would seek to control the world by altering its past. Greetings. My name is Mikazuki Munechi. I'm one of the five great swords of Japan. I was forged near the end of the 11th century. So, I guess you could say I'm an old man.
humanity's last hope. Those who would travel through time in order to protect the history of mankind and eliminate the enemy. Yes. Well, that is my true purpose here. But, you see, it is awfully close to tea time. Tea time? Why, of course. Tea is good for your body and soul, mind and spirit. Since I was just granted my own body, I would have to treasure it, wouldn't I? But the enemy is at the gates! They won't wait for you to finish your tea! Well, that's awfully rude of them. Once upon a time, a perfect little doll would perform exactly to its mentor's wishes. Their performances would always be perfect and the doll would work without complaining, always moving exactly as his mentor wanted him, never to stray from his perfect doll-like behavior. Until an angel came and cut his strings. Småfældet, så det er lidt tungt. Dejligt. Men vi er på vej hjem fra Koyo nu. Vi kørte en lille time, lidt over, lige under en time før. Lidt over 14. Kørte vi. Fordi min roomie her, ryggen Irene, er meget træt, og jeg er også ved at være godt smadret. Jeg kunne godt bruge en energidrik. Skal vi holde ind og købe en? Den er lige der. Derfor. Jeg spurgte.